Goddag, goddag. Så er vi kommet til del 2. Del 2. Indstillinger. Mørke. Lys. Det vil sige, det er stort set kommer til at dreje sig med den her. God fornøjelse. Godt, vi er klar til at gå. Jeg er på vej ud af døren. Jeg står faktisk og er i tøjet og så videre. Så vi dingler bare afsted. Jeg skal lige have det sidste udstyr der med. Den der. Og så en husnøgle. Det vil da egentlig være en god idé. Tag lige en husnøgle. Sådan. Jeg er kommet ud i skovens dybe stille ro og har fundet mig en lokation, jeg tænker, den kunne være god. Vi har en bro herude et eller andet sted, som jeg tænker på, at jeg har valgt at stille mit stativ op her. Og så vil jeg simpelthen prøve at tage noget hen over den bro der og se, hvad det giver effekt. Jeg har ikke prøvet det før. Og så har jeg så også taget noget af det der ståluld med, som jeg sagde, at folk ikke skulle bruge. Bare lige for at være sikker i min sag. Det er altid godt at dobbelttjekke, før man bare melder noget ud. Men jeg mener, jeg har prøvet det før, men der var det vådt. Nu er det rimelig knastørt, så jeg vil gerne give det et forsøg igen. Det kan også være, man skal prøve at mixe tingene, så se, hvad det så gør. Men jeg sætter op her, og så skyder vi den vej der. Godt, jeg har fundet mit kamera frem og sat det op på stativet her. Sådan der, der står det. Så flipper vi lige skærmen ud. Gør vi sådan der. Og så vender vi den om, fordi... Nej, hvorfor gør vi det? Jamen, det ved jeg ikke. Sådan der. Sådan der. Og så tager vi lige en kigger på heromme. For det første, så tager vi lige og sætter den op på foto i stedet for video. Den står på video. Og så går vi herom. Så har jeg to knapper her, som jeg også stiller på. Og den ene, det er autofokus. Det skal den ikke være, så den skal være på manuel, og det er den. Og den står på, da vi skyder lang tid, så skal den der være på off for din billedstabilisator. Og billedstabilisatoren, der står og bevæger sig, mens den forsøger at regulere, selvom den står på en tripod, så kan det faktisk godt give slør i dit billede, når du står og skyder. Og det er faktisk rigtig, rigtig trist at komme hjem og finde ud af, at man har ødelagt en masse billeder. Den sidste ting, vi skal kigge på, det er det her op. Det hedder fokus. Og der har vi den, der hedder uendelig. Den skal vi gerne have stillet ind på. Så det gør vi lige. Nu ved jeg ikke, hvordan. Jeg har svært ved at styre de her to ting på en gang, men jeg håber, det kommer til at se okay ud. Sådan der. Så skulle den gerne stå på det, den skal stå på. Og så skal vi sådan set kigge på de næste indstillinger her. Det er tændt for kameraet. Og så slukker vi lige den her, fordi så skulle du gerne kunne se. Det kan man sagtens. Jeg plejer som regel at køre den her på f-stop 4. Nej, det gør jeg ikke. Så kan jeg slutte. Jeg har ændret det fra 4, efter jeg begyndte at se nogle andre YouTube-video-tutorials. Lad os starte med ISO'en. Den sætter vi op på en 800 stykker. Så tager vi selve... Nu skal lige se, om jeg kan finde knapperne her i mørket. Den der, lige præcis. Så kører vi den op på 7-8 stykker. Vi tager lukketiden, og så kører vi den ned der. Og den må faktisk gerne nøjes med at komme ned på 9 sekunder. 9-10 sekunder. Sådan cirka deromkring. Se, så tager vi lige og skyder et billede på 10 sekunder, mens jeg bruger min lommelygt i den retning der. Og nu skal vi se. Sådan, whoop det. Og trykker på den der. Så fortæller den mig, at den er aktiveret, og så kan jeg så gøre sådan her. Og så får vi lys ud over det hele. Og det ser meget forvirrende ud for jer. Men det skulle gerne give et resultat, der hedder... Sådan der. Så kan man lige pludselig se noget på billedet. Det er jo godt. Men jeg tror ikke, det er helt godt. Det kan vi godt gøre bedre. Det kan vi godt gøre bedre. Og vi skal også lige have indstillet den her... Hvad filen er, den hedder... Den der... Det kan vi ikke. Vi skal derover i, så skal vi ind på den der. Og så skal vi hernede på 2 sekunder. Det kender jeg i hvert fald. Men det er ikke særlig meget tid at arbejde med. Det er helt 100. Så vi kunne faktisk godt princippet sige, at den skulle være lidt længere åben. Så. Og jeg plejer som regel at sige, når jeg tager stjernebilleder, så hedder det... Så hedder det... delens masse ISO. Jeg tror, vi er helt op omkring 3200 ISO. Og vi er på højst sandsynligt F5-6-7 stykker. Men den må ikke komme over 20, for ellers så får du det her stjerneløb. Hvor stjernerne, du kan se, stjernerne de bevæger sig simpelthen en
en tråd efter hver stjerne. Og det er ikke lige så godt, som hvis det var helt skarpt. Godt. Vi prøver lige igen. Og så kan vi så tage en... jeg skal også have sat det der oven på kameraet. Så det gør vi også lige. Sådan bare for sjov skyld, Astra, så er det sådan... Det her setup her. Så prøver vi lige at tage et billede og se, hvordan det ser ud på kameraet. Og vi har slukket den. Nej, det har vi ikke. Den står standby. Så vi tænder her, trykker der. Den tager et billede. Og det er så på 20 sekunder nu, så nu bliver det helt vildt voldsomt, det der, tænker jeg. Så kan man selvfølgelig godt tone ned på ISO'en. Der er så mange ting, man kan gøre. Man kan også vælge at slukke lampen. Det er noget, jeg ikke gør. Så prøv lige at kigge på, hvordan ser det ud. Og det ser da meget cool ud. På en eller anden sjov facon. Men nu fik jeg en idé om, hvordan afledes mit kamera, det står i forhold til de her piller her og sådan noget. Så kan man begynde at rette det lidt ind, jo. Så det vil jeg lige bruge noget tid på. Godt. Nu er jeg så heldig, at mine retningslinjer her, de passer til muren herude og går ud i uendeligheden derude. Så jeg vil godt slukke for lyset igen, jo. Sådan der, nemt igen. Sådan der. Og så sætter jeg lige herop, og så prøver vi lige at tage nogle billeder med nogle forskellige ting. Så her nogle stjernekaster og noget, og så ser vi, hvad der sker. Okay. Nu vil jeg så prøve med en stjernekaster. Og så tager vi og tænder en flamme her. Sådan der. Så har vi stjernekaster, og det kører bare derudad. Og så skal vi højst sandsynligt bare trykke på den knap der. Og så kan man lave den her, for eksempel, hvor vi cirkulerer den. Så bare på baglæns. Og bare cirkulerer den. Så bare på baglæns. Så bliver vi så bare ved med. Den er selvfølgelig færdig med at tage billedet, men min kastestjerne var jo bare lige lidt det længere, så derfor så fæs jeg hele vejen hen over broen. Det var fuldstændig fjollet, men det gjorde jeg altså. Nu prøver jeg lige på 30 at se, hvordan det går. Nu skal vi se, om vi får en lys på mig her. Det gør vi her et eller andet sted. Yeah. Den her, det er sådan en af dem, der jeg snakker om, der højst sandsynligt ikke kan brænde. Men jeg prøver den alligevel, se om det kan lade sig gøre. Og så sætter vi den her ned i. Og så prøver jeg at se, om jeg kan gå derud, og så snurre den rundt og få den til at gøre det, den gerne skulle gøre. Jeg har taget min hættetrøje på og mine sikkerhedsbriller, sådan at jeg kan sikkert ikke se en dyt, men det gør ikke noget. Det er okay. Godt. Jeg fiser derud af, og så sætter lige kameraet til optag. Jeg har sat den på 30 sekunder, sådan så jeg er sikker på, at jeg får tingene med nu her. Kan I høre de? Det er dyr, der lever herude i skoven og spiser mennesker. Dam, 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 dam. Det er derfor, jeg er så bange for at gøre det her alene. Det er uhyggeligt. Det kan man ikke. Det er for hårdt pres eller et eller andet i den stil. Jeg ved ikke lige, hvad det går ud på. Men det... Jamen, hvad det sagde, det er. Det satte sig på, det er. Men nu er jeg henne foran kameraet, så det kan vist være det samme. Vi får lige noget lys her, så Brian kan se, hvad han laver. Hej, kamera. Hej. Er du færdig med at optage? Det ved du ikke. Det er fair nok. Så nej, sæb, det kan ikke brænde, det vil ikke brænde, der er ikke noget raffel om, det er sådan, det er. Og jeg kan også lige gøre det her foran jer, så I kan se det. Den er så god nok, når jeg siger, at det skal være noget, der ikke er sæbe behandlet, fordi det sæb der, det gør bare et eller andet ved det her. Det kan I godt se, det går ud igen, og det skal det helst ikke. Altså, du kan godt få det til at, sådan at shine lidt, men det er bare ikke nok. Nej, det er ikke nok. Så nu skal I se, hvad der sker, når man bruger noget rigtig ståluld, som faktisk fungerer til det her formål. Jeg tager sådan en her, og så rykker jeg den i mindre stykker, simpelthen små bidder, så jeg har den, så den varer længere. Fordi, igen, 30 sekunder, altså det er egentlig nok med 10 sekunder. Og så sådan en fornuftig størrelse som det her, det giver faktisk nogle rigtig fine gløder. Jeg har set nogen, de bruger sådan en hel en af gangen. Jeg synes, det er voldsomt, men det kan vi godt prøve i dagens anledning. Det skal prøves af sådan noget. Det bliver man nødt til. For ellers kan man ikke sige, at man har været der. Og hvad det giver effekt, det ved jeg heller ikke. Og så kan det godt være, at min åbningstid skal være lidt længere end det, jeg har sat den på. Lige nu der står den på 30. Og jeg kan højst sandsynligt sagtens køre den ned på 20. Men det, jeg plejer at gøre, det er at gøre sådan der. Tut! Så sætter jeg ild til det der, og så snurrer det rundt, og så skulle det vare cirka 10 sekunder. Jeg fiser lige herover igen.
Vi ser. Der er liv, der er liv, der er liv. Godt. Den ryger i lommen. Finder lige lighteren. Jeg går lige om og sætter den på noget kortere varende lukketid, eller åbningstid. Sådan der. Så sætter vi den på 13 sekunder. Jeg slukker for lyset, og så går jeg derud, og så prøver lige det her sprutensprøjt her. Så skal vi se. Lys. Sluk. Hvor gør vi det? Er den anden side? Ja, det er selvfølgelig. Så sådan ser det ud, når man gør det. Godt, nu kaster jeg dem ud i den her, hvor jeg tager en hel klump og prøver at putte i, og så ser jeg, hvordan det går. Fordi det blev faktisk et helt okay billede, men jeg har sat den på 30, og så prøver jeg lige at dænge lidt længere ned af, se hvad det giver af effekt. AF-effekt. Nu skal vi lige se, om vi kan få den der lighter til at være derinde i lommen, uden at den falder ud. Og går lige herover og tager sådan en helt tut der, så prøver vi lige at se, hvordan det kommer til at forløbe. Så sådan en helt tut der, den skal simpelthen herinde i. Det har jeg ikke prøvet før, så det er jeg lidt spændt på at se, hvor længe det brænder, og hvor meget det brænder, og hvor effektivt det brænder. Fordi jeg plejer nemlig at have den til at vende sådan her, og jeg kunne forestille mig, at der var nogen, der gjorde sådan, så den sådan der. Men det giver bare et større hul for gløderne at falde ud af. Så derfor så tænker jeg, at det her er tøjsigt smart. Det prøver vi lige. Vi slukker. Ej, Peter, kom væk. Jeg står lige ved at tage et billede her. Hallo! Jeg har alt i alt tre af de her. De der dimser her. Og sådan en dims her, den har varet rimelig længe for mig, faktisk. Jeg købte en pakke med 5 i, og jeg kunne bruge 2. Så sådan nogle, de var jo rimelig længe for mig. Så det er fedt nok. Nu skal jeg prøve at se, hvad det her det så gør i effekt. Det er jeg spændt på at se. Vi satte den på 30, og vi slukker lyset. Det gør vi på modsat side. Og insekterne er begyndt at sværme omkring os også, så det er så også rigtig hyggeligt. Det er nødt til at se på billedet, hvad jeg fik ud af, før jeg kan give mig selv en bedømmelse om, hvad det her det gik ud på. Fordi jeg synes faktisk, det er spild. Jeg følte ikke, at jeg fik ret meget ud af det, og så gik det alt for stærkt. Og så nu er jeg spændt på at se, hvad billedet det siger. Jeg har kigget på det første billede her, jeg lavede med sådan en helt tot her. Og jeg synes faktisk ikke, jeg fik det ud af det, som jeg egentlig gerne ville. Det gav ikke den effekt, som jeg havde håbet på. Så et eller andet sted for mig, der tror jeg, det er ganske fint, at jeg fortsætter med at bare rive en tot af i gangen, og så stoppe i mit. Det føler jeg, at jeg får væsentligt mere ud af. Om det så er rigtigt eller forkert, det kan jeg svært svare på, men det er i hvert fald det, jeg vil gøre. Og så var det også bare meget længere for mig. Jeg synes, det gik alt for stærkt, og jeg fik ikke noget ud af det. Og nu har jeg bare sådan en afbrændt klump, der ligger hernede i bunden, og egentlig ikke rigtig kan bruges til noget som helst overhovedet som helst. Og nu skal I selvfølgelig passe på, fordi den her bliver jo vanvittigt varm, ikke? Så det er noget med, at vi skal have det ud derfra. Op for siven. Og så husker vi lige at rydde op efter os selv, inden vi tager fra. Også en væsentlig ting. Vi tager så og prøver med sådan en her. Prøver lige igen. Vi har en lille tot, og vi har 30 sekunder, som vi kører med. Sådan der, vi kører. Jeg tror jeg faktisk, jeg fik mere ud af, for at være helt ærlig. Nå, vi prøver lige at se, hvad der sker. Jeg prøver lige en, hvor jeg drejer den rundt over hovedet, og så ser jeg, hvor godt det går. Jeg synes, den sidste her, jeg lavede her, den var faktisk rigtig, rigtig fed. Den var okay, den var god. Men jeg prøver lige en over hovedet, og så slukker vi lige lyset der. Og så tager vi lige og siger tryk på knappen. Det er som regel en af de ting, jeg frygter allermest, det er, at den her den falder af mine fingre og puff, sådan væk. Fordelen ved at gøre det her, mens der er votter, der har regnet, og der er blade i bunden og sådan noget der, så er der ikke noget, der går hen og sætter ild, og der er ikke noget, der siger puff, og så er skoven væk. Så derfor så har jeg valgt at gøre det på en dag som den her, hvor der har været regnvejr dagene op til. Den her den bliver jo sindssygt varm, så husk lige at sørge for, at den er kølet ned. Så det her det er nok noget af det første, I skal gøre, hvis I så har planer om at skal gøre noget af det, som jeg planer om at gøre nu.
det er at lege lidt med noget lys. Se om man kan få nogle forskellige effekter ud af det. Ja, jeg har fundet det her røde lampelys frem, som jeg har planer om at skal prøve af med 30 sekunders åbningstid. Så må vi se, om det giver en effekt der hen over broen. Jeg har planer om at male broen op, tænker jeg. Det er sådan, det er det, jeg tænker, jeg vil gøre. Så det kaster jeg mig ud i. Okay. Og lige se, hvad det gør. Det bliver spændende. Anderledes en. Jeg prøvede lige at sætte nogle lamper op derude foran os, som kunne give noget lys dernede over, og samtidig så malte brun rød. Og det gav en rigtig, rigtig fed effekt, synes jeg. Nu tænker jeg lige, at vi prøver at køre den ned på lukketid. Kan vi det, hvis den lige gad vågne lidt op? Så kører vi ned på lukketid, så siger vi 6 sekunder, så siger vi sådan der. Vi prøver lige den der, så ser vi, hvad den gør. Om vi får det, som I faktisk ser deroppe, men det tror jeg ikke. Allerede nu, der tror jeg, den er for langt, den er langt over. Så åbningstiden den bliver for voldsom, ja, lige præcis. Vi prøver lige at køre lidt længere ned. Vi kører ned på 2 sekunder. Det begynder lige noget, men nej. Det kan vi bruge til noget. Det dropper vi bare igen. Vi kunne selvfølgelig også vælge at køre den her ned til samme lysstyrke, som de andre to, der ligger dernede bagved. Det prøver vi lige på 2 sekunder. Vi ser lige, hvad det gør. Hvad giver det? Det giver bare et mørkt billede. Så prøver vi lige, hvor vi siger længere lukketid. Lukketid nede på... Nej, ikke der. Længere lukketid, den hedder... Så sætter vi ind på 8. Så prøver lige at sætte... Nej, 10. Jeg prøver lige at sætte, hvad sker 10. Jeg slukker lige her igen, men det ser faktisk helt okay ud.